Kære alle, mig-Britt og jeg er nu 40 år og holder dejlig indisk fest. Du kommer med? Vi spiser dejlig indisk mad og drikker dejlige indiske øller. Ja, vi inviterer dejlige danselærer, som laver Bollywood-dans med damer. Ja, vi køber ind til indisk chiki-dessert, som Manna laver i skoldkøkken. Det bliver meget sjovt. Ja, vi pynter op og tager fin indisk tøj på, spiller indisk musik og røgelsespinde og farvede lamper. Ja, du selv bestemme om meget eller lidt indisk look. Du kom til fest? Ja, vi er klar langfredag kl. 18. Husk, giv besked. Ja, du bare send en sms. Vi sender elefantetransport. Gave. Ja, vi ønsker os kun lidt penge til en dejlig lang rejse. Langt væk. Vi glæder os. Namaste. Mig, Britt og Christian.